Hvis du vil hjælpe andre med digital træning, skal du trykke på knappen, jeg tilbyder digital træning. Vores maskot, DMP, er altid klar til at hjælpe dig på vej, hvis du er usikker på, hvad du skal gøre. Her kan du se de 6 områder inden for dig Combedo. Du kan klikke på de forskellige områder for at se, hvilket værktøj der er forbundet med det. Du har mulighed for at vælge alle værktøjer eller blot nogle få. Husk at gemme dine valg, når du har valgt dine værktøjer. Hvis du kender et værktøj, der ikke er på listen, har du mulighed for at foreslå, at det tilføjes til platformen. Du kan se eksisterende ressourcer til et værktøj ved at klikke på Vis ressourcer. Der er 4 ressourcekategorier. Ressourcematerialet kan være i tekst, URL, billede eller videoformat. Du kan også tilføje ressourcer til et værktøj ved at klikke på Tilføj ressourcer. Du kan tilføje ressourcer til 3 forskellige kategorier. I de første 2 kan du tilføje en fil eller et urlink. I den sidste kategori kan du kun tilføje et urlink. Når du tilføjer en fil, skal du huske at give filen et beskrivende navn. Klik på Gem for at gemme din ressource. For at finde din ressource skal du gå tilbage til Vis ressourcer og finde den kategori, du uploadede den til. Nu kan du se din uploadede ressource. Hvis du vil slette din ressource, skal du blot klikke på knappen Slet ved siden af den.